Hej alle sammen, jeg hedder Postbud, mand. Sig dig på spark, kom nu. Nej, han må ikke på spark. Jo, man må. Nej. Sig dig, Waller, du må godt på spark. Læg dig ned, Hanse. Sæt dig på ham, Hanse. Wallah, det ligger Jeg har ikke lagt mig endnu. fedt. Han er god til brydning, Hanse. Jeg lader sige dig, at du er færdig. Og dem, der taber, de skal kysse min fod hele tiden. Værsgo. Ja, Waller, hvis der var spark med, så er det været færdigt. Hamse også to. Waller, han er syg til bro, eller? Nej, jeg tog. Hamse også to. Okay, derovre. Ja, hvis der var spark med, så er det været færdigt. Ikke hårdt. Ikke hårdt. Kun her. Ja, jeg gør det kort, Waller. Hej alle sammen. Ikke hårdt. Jeg hedder Ahmed. Hej. Waller, han er syg til bro. Du må ikke sparke. Hvad? Du må ikke sparke. Ja, Jeg er klar, han tager video. Han er god til brydning, der fucking test. ikke hårdt. Okay, kun kroppen, eller? Pas på, postmanden, du skal forbi. Waller, jeg kan ikke så godt til det, din bums, mand. Han er også godt til MMA. Waller. Ja, han synes, at MMA, du må da være lam. Det er dit isbil. Ej, det er så bro. Han kan godt bestille is. Ses. Hamse, tag mit ben og løft dem, Hamse. Hun er bare alt glad. Har I ikke slået håndstangen, din bøs? Nej. Slå igen, Hamse, prøv. Altså, jeg lukker kort. Væk dig ud af den. Waller, jeg tror ikke, det Hvad? Okay, giv op. de har op ham der. Hanse, så giv ham knæen. Slå ham også. Ali, du må ikke holde fast i din svans. Så kan jeg godt forstå, at det ligger til familien. Det er lige. Mashallah, mashallah. Ja, I dig. Nej, den der. Hej alle Smør sammen. ham, mand. Jeg står og venter på, mand. Bror, du har en lækker krop, synes jeg. Hvis jeg var en pige eller en mand. Waller, hold lige kun nu. Slå dem igen, Hamse, dig. Nå ja, det er kun Halil, der kan gøre familien stolt. Hun er de to fede fædre. Han snakker om dig. Nej, hvad snakker du om? Du ser to fede De har to fede fædre. 1, 2. Han tror bare, det er tyndhakker. Det er du ikke. Kom nu, Halil, mand. Eller har... Nu kommer julemanden. Merry Christmas! Julemand, vi sælger en julegave. Hallo, Halil og Hamza, jeg har ikke helt dagen. Ja, hvad kunne din svans gøre familien stolt? Nå, undskyld. Hej, julemand. Nej, jeg skal tage noget, Hamza. Hallo, du er ikke i kickboxen, så du skal holde helt deroppe. Waller, jeg holder med Hamse. Waller, hvor Gå nu væk, mand. Halil, kom for sådan, du er bedst. Du må godt sparke. Ja, pas på. Julemand skal forbi. Salam alaikum. Jeg vidste ikke, julemand var kurder. Jeg bestiller ikke de to fædre. Kom lad mig bare Så de Merry Christmas! Han var opmærksom. Altid de kakker. Det gør du jo i forvejen. Du tænker, hvornår bliver så stor og stærk som ham. Nå jo, bare få babyen ud først. Det har været der 6 timer. Hvem er mor? Ja, Shabbat! Wallah! Mohammed! Boks nu igen, Hamse. Waller, han er fucking stærk, mand. Har du godt det? Du siger, du ikke må give knæ. Det må man gøre. Kom nu, mand. Ja. Hvor er fest? 3, 2, Okay, I får fædre. sådan der, sådan der. Mig og Hamza, den der med mig. Mig og Hamza skal tage en. Den der med mig og ham. Mig og Hamza skal tage en. Jo.